Så var det tips. Undskyld, at jeg ikke har lavet nogle blogindlæg i lang tid nu. Det er mest på grund af, at jeg er i gang med noget nyt til Sabo igen. Og at jeg ikke rigtig har haft lige så meget at blogge om. Nu har jeg... I dag har jeg altid leget med den her. Det er en riffle bygget ud af knæks, som endelig har fået repareret. Den der del her, den del, som der holder skydestangen, er pisseprovokerende. Den her falder ikke konstant. Jeg har endelig fået en måde til at sætte den fast på. Nogle af de seje ting, den har for eksempel den her. Den her, den går ind og låser for kammeret. Sådan der. Så man ikke får fingrene i klemme. Og så er der så rimelig fed detalje, fordi trækker den tilbage, skal hoppe skuddet ind. Godt, skal vi prøve? Så meningen var at prøve at få den der kasse derop til at falde ned. Skyde ned af det der fjernsyn. Jeg håber, jeg rammer fjernsyn nok. Det der, det er så gammelt, så det er ikke noget... Grav, jeg bruger det dårligt nok længere. Det er noget lort, jeg kan ikke rigtig opgradere den længere. Eftersom jeg sådan efterhånden... ...bliver rimelig tør for de dele her. Jeg har ikke dele til for at bygge en lang... ...dems, for jeg har simpelthen ikke nok af de her... ...små orange sataner her. Godt, nu er den så trukket op. Jeg har 4 jumbo-elastikker til at trække den lige nu. Det er sådan nogle kæmpe store nogle her, jeg har rimelig mange af. Jeg håber ikke, den går i stykker, når jeg skyder. For det har den med at gøre, desværre. Nå, skal vi prøve at lade den. Trækker kammerhusen væk. Så tager vi lige et skud ind her. Og så lægger vi den ind der. Gerne så langt den som muligt, egentlig. Og så... Prøv at se. Prøv at se, om jeg kan skyde den der. Det er desværre, når man har fået briller, men her. Den er jo ikke så kraftig, den der. Prøv lige en mere. Så prøv med en anden type skud. Den her er ikke skarp, den her. Nogle gange har jeg nogen, der er spidset. Så. Sorry. Den ramte da. Den falder ikke ned af den grund. Nå, nu skete det. Pinden brækket. Det er sådan en affyringspinde ud, den er sådan lidt besværlig her med at gøre nogle gange. Lad os prøve at sætte den tilbage på. Sæt den over i sine rails. Kør den op i gunnen. Træk op, at den kom ind, så nu sidder den så fint der igen. Klikker vi dem på igen. Og så skal vi ellers bare 2 sekunder. Det er egentlig ærgerligt, jeg havde engang sådan en crossbow ud af det her. Og den er den, som der har lavet den skade der. Og det der på de her CD'er. De er alt sammen broken, alle dem, der hænger her. Det er sådan noget billig pis, der ikke skal bruges, kan ikke bruges længere, så... Ja. Slangebøsse. Godt, vi prøver med en rød en her. Den kan ikke komme i den vej der, godt nok. Så prøver vi. Hvis vi nu kommer i tanke om det, så skal vi lige vise den her. Den har en rigtig trigger hernede. Holder den hernede på skaft, og så trykker jeg den her. Nu skal vi lige. Den er stram nu. Det må ikke være for stram, for det ødelægger den sig selv 100%. Så gang 10, det er ikke så fedt. Jeg tror mig, det er sket før, hvor han lige bare sagde slask. Så virker den ikke længere.
Det hele er lidt skrøbeligt nu, desværre. Man kunne være skrøbeligt fikse det i fremtiden. Så den her sætter vi det rimelig store jumbo-skud i. Sådan der. Ja, okay. Men vi kom der videre, og den ser ikke ud til at gå i stykker den her gang. Jo, den er. Nå. Det må jeg altså ikke sidde og... Tak for at jeg undskylder, at der ikke kom så mange blogindlæg på min side af lige for tiden. Men jeg skal nok få fikset nogen. Og så lige nu, hvor jeg ved, så kan jeg lige vise triggeren her. Den er ikke... Når den er trykket op, skyder man. Den her. Der kan så se mig op og trykker på den. Prøv at se. På den måde virker aftrækkeren. Nå, tak for at I så med. Jeg spurgte, om jeg kan få repareret den pistol simpelthen.